Hvordan husker jeg tilbage på min drømmetid, det er jo bare, man var jo ung og havde store drømme, og følte jo mere og mere efter, som man havde gået igennem ungdomsrækkerne og utruppen, som det hed dengang, at man var ved at være klar til at prøve sig af på førsteholdet, og jeg blev så rykket op efter, det var der, hvor Michael Laudrup på Faxe stopper, og Møllensten kommer. Og kommer vel op i en periode, som kan man sige godt, som nok var lidt kaotisk. Akkurat lige i den tidsperiode der, masse ting sker. Men ellers så oplevede jeg det som enormt spændende, og man var stolt af at spille på Brøndby's første hold. Og gode holdkammerater, og et sundt træningsmiljø, og så er det jo bare stort at spille på den klub, man elsker. Så synes jeg bare, det var en fed tid, selvom det resultatmæssigt ikke eller kun knækkede lidt der, kan man sige. Men Brøndby, det er jo bare hele min, det er jo bare alt det, jeg er vokset op med. Der hvor alle ens venner var, ens omgangskreds, de fulgte Brøndby. Jeg spillede sammen med mange af dem i ungdomsårene. Jeg har altid været der. Træningsbanerne og sådan, det føltes jo bare som hjem. Det føltes jo, når man kommer til træning som ungdomsspiller i Brøndby, så føler du, at du bare er hjemme i haven med vennerne på noget. Det er jo leg og glæde og bare fodbold. Og så det var jo bare det, man ville som dreng. Man ville bare spille fodbold og gerne sammen med nogen, som man havde det godt med. Så blev det selvfølgelig mere og mere seriøst, som årene gik, men det var jo bare at vokse op i Brøndby. Der var den perfekte stemning, de perfekte folk. Jeg synes, at i forhold til, hvis man skal snakke om nogle af de unge spillere, som der nu er unge spillere, tager ud tidligt, så vurderede jeg dengang, at Brøndby var det perfekte sted at være som unge spiller. Det var en arena, hvor det var fuldt muligt at udvikle sig som fodboldspiller og som menneske, sammen med nogen, som du holder af. Og have det godt og sjovt med det, det kunne jeg ikke forestille mig noget bedre alternativ. Ja, men det, som du siger, så synes jeg også selv, at jeg stødt på en del udfordringer, da jeg blev rykket op i førsteholdstruppen. Jeg havde en del konfrontationer med medspillere blandt andet, hvor temperamentet løb lidt af med mig, og det var sådan en frustrerende periode, det der med, at pludselig så blev du matchet på et andet niveau, tror jeg. Og det kan være svært, når man hele tiden har været vant til, at man var en af de bedste, for eksempel i sin årgang. Og jeg tror bare, at når man kigger tilbage nu, og det er også vigtigt for andre, nogle spillere selvfølgelig, at det er, at man skal bare have tålmodighed. Det går ikke bare, at man bare lige suser igennem. Det er sjældent, at man bare lige kommer op på første hold, og så står en klub og bare slår igennem med det samme som 18-årig. Altså det, så jeg skulle nok have haft lidt mere tålmodighed og haft lidt mere is i maven og måske bare arbejdet mig stille og roligt frem på en ydmyg måde. Men det håndterede jeg ikke specielt godt, da jeg kom op. Så ærlig må jeg være. Og så tror jeg bare, at det på en måde sådan, jeg havde svært ved at finde balancen mellem de der ekstreme udbrud. Grundet mit store temperament, så samtidig også min generthed i den anden ende, som gjorde, at det blev sådan, det blev lidt i begge lejre. Enten var jeg lidt for, så tror jeg, det kunne få folk, kunne det se ud som om, at jeg havde et dårligt kropssprog, eller jeg fik et dårligt kropssprog, fordi at det var ligesom, så ud som om, at jeg ikke rigtig gav nok, tror jeg, men jeg tror mere, at det var den del af det, hvor man kom måske på den lidt generte side, jeg har, at jeg ikke var, at jeg ikke turde tage nok fat og vise mig frem på en måde. Og de gange, jeg så tror jeg gjorde det, og det ikke lykkedes, jamen så hoppede jeg over i grøften med, at jeg blev meget frustreret og sur, og så kom temperamentet ind i det, og så blev det noget, så var der nogle ting omkring det. Så det var svært at håndtere, synes jeg. Svært mental udfordring at tage det store skridt der. Men det kom jo, altså, stille og roligt gennem årene. Jeg havde en god tur i Malmø, hvor man bare bliver kastet ud i det på en anden måde, selvom det er lige på den anden side af broen, og Malmø er en fantastisk klub, også er gode til at fine folk, som tager vare på hinanden, så er man bare lidt mere på egne ben, og du er bare nødt til at gøre nogle andre ting, og det tror jeg vil lære rigtig for mig.
Og siden jeg kom tilbage fra Brøndby, til Brøndby efter det lejehold, der gik det jo også fremad, i hvert fald personligt. Og vi havde jo også nogle gode år med holdet, specielt i... Ja, det er da min far var træner, tror jeg, hvor vi var sådan lige ved at etablere i hvert fald nogenlunde i toppen. Jeg tror, vi fik 2 bronzemedaljer, ikke? Så der var det sådan, og en pokalfinale vel også. Så der var det sådan, der begyndte at ligne noget. Men det ender selvfølgelig med, at vi... Ja, mod slutningen af min kontrakt, at vi kunne ikke blive enige om en ny aftale. Og så sluttede det der. Det var jo ikke noget, jeg ville. Jeg ville gerne blive. Klubben ville også gerne have, at jeg skulle blive, men vi kunne ikke rigtig blive enige om vilkår. Ja, men så vi havde jo en idé om rent lønmæssigt, hvor man skulle ligge henne. Og den... man kan sige, Brøndby var sådan set rimelig enige i det. For det er jo et marked, der styrer, hvad en spiller er værd. Men sådan som det var på det tidspunkt, så havde de simpelthen ikke råd. Og det var det, vi diskuterede mest, og det var derfor, det ikke blev til en forlængelse. Så det handlede i stor grad om økonomi, og vi klarede aldrig rigtigt at blive enige. Ja, men det jeg også lige skal sige i forbindelse med selvfølgelig kontraktforlængelsen, så er det klart, at det selvfølgelig også spilte ind, at min far var blevet fyret. Uanset hvordan man vender og drejer det, så er det altid, så var det også noget, som sad i hovedet på en af, at ham, som du forhandler med, eller ham, du skal skrive en ny kontrakt med, den sportschef, som er i klubben, det var trods alt ham, som havde fyret din far osv. Så der var noget, der var lå lidt der også, som også gjorde det lidt besværligt, i hvert fald for mig personligt, kan jeg huske. Men vi blev så enige om, at vi skal ikke forlænge i, jeg tror det er lige før sommeren, og kommer vel egentlig som lidt som et chok for mig selv, at det ikke lykkes. Og fordi det var jo noget, jeg gerne ville, og Brøndby ville også gerne, så egentlig skulle det ikke være noget problem, men der var bare det lykkedes bare ikke, og det var ikke i nærheden af at lykkes egentlig. Og så begynder vi jo så at skulle have kigget på, jamen nu skal jeg være fri på markedet, og enten skal jeg jo sælge som sommeren, eller så er jeg jo bossmand om vinteren. Og der går min agent jo så selvfølgelig i gang med noget arbejde, og der sker nogle små ting hen over sommeren. Klubber, som kommer og kigger meget tæt på nogle løsninger allerede om sommeren. Der var blandt andet, jeg tror det vi var mest tæt på, var Osasuna, som dengang var i La Liga, tror jeg. Var oppe og kigge i hvert fald en gang, også 2 gange, og var klar mere eller mindre, tror jeg. Og så ved jeg ikke, så skete der ikke mere. Så sådan er det. Det havde jeg ikke styr på, men det var en af de ting, som jeg husker klart, hvor vi nåede så langt, at vi tænkte, okay, hvis de færdiggør deres del af, hvis de kommer og siger, nu gør vi det, så var jeg også klar til at gøre det. Det lød utroligt spændende, men det blev ikke til noget. Af hvilke grunde, det ved jeg ikke. Og så var der OB, kom på banen om sommeren, og sådan som jeg husker det, det er ikke helt sikkert, at jeg husker rigtigt, men så tror jeg, at de havde en idé om, hvad de skulle betale til Brøndby. Så de mente, at de, hvis jeg havde lyst, og vi kunne blive enige om de personlige vilkår, så mente de, at så ville handlen gå igennem. Og vi forhandlede lidt med OB, og frem og tilbage, og blev enige ganske hurtigt egentlig, mig selv og OB. Og så skulle de jo så præsentere det her bud til Brøndby, som de mente, og som vi også mente var nok til, at Brøndby helt sikkert ville sige, okay, men der er så Mike OB-spiller. Og så kan jeg huske, at jeg havde snakket med min agent og sagde, altså der er selvfølgelig enormt mange overvejelser i forvejen, og hovedet er splittet og alt det der, og så videre, ikke? Og så havde jeg sagt, okay, vi gør det. Og så satte jeg mig ind i bilen, og jeg skulle spille, jeg tror jeg havde karantæne, fordi sådan som jeg husker, jeg skulle spille en reserveholdskamp ude i Brøndby. Og satte jeg mig ind i bilen, og hørte musik, og kørte på vej ud til Brøndby. Det er ikke mere end 20 minutter inden, der havde jeg sagt, vi gør det. Så må jeg ringe til ham og sige, stop det hele, jeg kan ikke. Og så blev det ikke til noget. Det føltes bare ikke rigtigt, og det, der var
Jeg har altid set på OB som en vældig fin klub, og det var økonomisk godt tilbud, og OB var gode på det tidspunkt, og det var orden i sagerne, og en fin udviklingsarena også, men der var bare noget, der jeg kunne ikke få mig selv til at forlade Brøndby, ikke på det tidspunkt. Jeg blev nødt til bare at ringe og sige stop, jeg kan ikke. Og så så gik det. Så aftalte vi jo så, at vi skulle se undervejs, når vi nærmede os, at jeg var kontraktfri, så kunne det jo være. Men det blev så aldrig til noget. Det er jo klart, at lige pludselig så vender det, og jeg ved ikke hvorfor. Men nogle gange kan det jo være små ting, men selvfølgelig synes jeg, det var fedt at få den opbakning pludselig. Og jeg synes også, jeg kan fornemme, at Brøndby altid egentlig har været gode til at hylde deres egne, kan man sige. Og sådan skal det også være. Sådan synes jeg også, det skal være. Man skal helt sikkert sætte pris på, på de spillere, man selv, som selv er kommet op i klubben, og gøre alt for at hjælpe dem godt på vej og tage godt imod dem. Så det er klart, at da det endelig vendte for mig, i hvert fald i fansens øjne, så varmede det bare utrolig meget. Og det er jo helt sikkert med til at hjælpe dig og give dig et rygstød, og at du føler, at du er dem bag dig. Det var bare, at man bliver stolt, at der hvor du selv er vokset op, og alt det, der du har drømt om, og pludselig så står de og synger dit navn. Altså det giver en helt utrolig følelse og varme ind i dig, så det var bare fedt, altså. Det er svært at sige. Nu blev den jo blæst op, specielt den detalje, fordi grimme ting, det har jeg råbt af mange andre også, jo. Men så det er jo ikke fordi jeg er stolt over den episode som sådan, men sådan er det jo med den fankultur, specielt på Brøndby FCK, og jeg vil jo, altså i den perfekte verden ville jeg jo gerne have gjort mig selv populær af andre årsager. Jeg ville jo hellere have banket den op i krydset og vundet kampen, men nu er det fortid, og skridt er skridt. Det er bare det jeg følger med i. Altså Brøndby, det er det eneste danske fodbold, jeg ser. Det er hvis Brøndby spiller. Jeg ser jo ikke nogen andre kampe for Danmark. Jeg ser jo kun Brøndby. Det er det, mine venner snakker om. Det er det, jeg snakker om med min familie. Det er dem, jeg læser nyheder om. Det er, altså, alt er Brøndby stadig for mig. Det betyder utrolig meget. Og jeg er jo bare som en normal supporter nu, tror jeg. Og følger dem tæt. Og er sådan en, der bliver glad, når det går godt for Brøndby, og så bliver jeg ked af det, når det går dårligt. Og det er så meget. Jeg synes jo, Brøndby har en fantastisk sjæl som klub, hvis man kan sige det. Og den synes jeg stadig, man kan mærke, også selvom du ikke spiller i klubben. Den betyder meget for mig. Det er der, jeg har fået hele min fodboldopdragelse, og altid har været, siden jeg var lille. Det var det første, jeg drømte om, da jeg var dreng, og det var at spille på Brøndby Stadion. Så den har betydet meget for mig, den klub, og gør det også stadig, selvfølgelig. Jamen, klubben har jo betydet meget for min personlige udvikling, helt sikkert. Og ikke mindst den rolle, jeg har fået på banen. Og så også som årene er gået, den rolle, jeg har fået uden for banen. Det er ligesom her, tror jeg, at kanterne er blevet lidt mere. De er blevet slebet lidt mere, tror jeg, for mig personligt. Fundet min rolle som spiller og som leder og som menneske i hverdagen også, tror jeg. Jeg var jo ikke i nærheden af at levere på det niveau i Brøndby, som jeg har leveret på her. I hvert fald ikke lige så ofte. Og det er jo klart, at alle de år, jeg var i Brøndby, der var vi jo ikke. Vi var ikke tophold på samme måde. Vi var ikke i Europa. Vi vandt ikke nogen titler. Vi vandt en enkelt pokaltitel, men der spillede jeg ikke selv, og var ikke en bærende spiller på holdet dengang, så det er helt min rolle for et hold har været meget mere tydelig her i Rosenborg, end den nogensinde har været i Brøndby, tror jeg. Det tror jeg ikke, der er nogen tvivl om, og det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at jeg ikke fik vist nok af det i Brøndby, men sådan er det nogle gange. Det er jeg lidt usikker på selv. Det er. Jeg har ikke så store tanker om det egentlig akkurat nu. Jeg har stadig lang tid tilbage med min kontrakt. Og sådan som det ser ud nu, så er jeg jo
sjældent skadet, så jeg har et håb om, at jeg kan spille en del år endnu. Så må vi se, hvor vi står om 2,5 år, eller eventuelt før det. Jeg tror bare, jeg accepterer, at det er sådan i fodboldverdenen, at pludselig så kan der ske det ene, pludselig kan der ske det andet. Men det er vigtigt, rigtig vigtigt at holde fokus på det, hvor du er nu. Og nu er jeg i Rosenborg, og har det perfekt her. Så der skal komme et godt tilbud på bordet, hvis jeg skal spille fodbold et andet sted end her. Det er svært at sige jo. Det er jo andre, der skal vurdere det, om de føler, der er brug for mig til den tid. Så vil det jo være noget, jeg skulle overveje. Det kan jo også være, at jeg bliver her og spiller resten af min karriere. Men det er klart, at vil jeg skulle skifte væk fra Rosenborg, så tror jeg altid, at Brøndby vil være en af de første klubber, jeg vil komme i tanke om. Ja, selvfølgelig tænker jeg over, at jeg har haft en god tid her, og har haft en god karriere her, og har en vis position i klubben. Hvilket selvfølgelig også indebærer et stort ansvar, og det er jo heller ikke ting, som man bare kan lægge fra sig. Altså, det er også derfor, det er svært at snakke om, hvad skal vi gøre om 2,5 år, og hvad nu, hvis der var nogle andre klubber. Altså, jeg føler, jeg har et stort ansvar her. Det er blevet givet til mig, og det vil jeg altid leve op til, så godt jeg kan. Og så må vi se, hvad fremtiden bringer. Jeg lægger jo ikke skjul på, at jeg har det helt perfekt her, både på og uden for banen. Spørger du mig, så kunne jeg godt, vil det ikke være fjern for mig at tænke, at jeg kunne bo i Trondheim også efter min aktive karriere. Det bliver nok ikke sådan, for jeg har også en familie, og på et eller andet tidspunkt vil vi nok vende snuden hjem mod København og Vestegnen. Men jeg har det godt her, og det er svært at sige på nuværende tidspunkt. Det er klart, at inden for en inden ikke så længe, så skal jeg til at tænke på, hvad der skal ske, når jeg er færdig med at spille fodbold. Men jeg er ikke helt nået dertil nu. Jeg tror, jeg havde endt lidt på det, der sad oppe i skallen på unge Jensen. Men det tror jeg, hvis jeg kunne påvirke en enkelt ting, så tror jeg, jeg ville have gjort det. Så for han var lidt mere fokuseret, da han var ung. Ikke var så hissig. Var lidt mere tålmodig. Og havde måske samtidig lidt mere gå på mod. Ikke var så genert for at tage initiativ. Og tage ansvar. Det tror jeg, jeg havde gjort.